velkommen til dagens udgave af Business News. Mit navn er som altid Johannes Østermark, og i aften har vi en helt speciel udgave, hvor vi kigger på Lego-koncernen. Og til alle dem, som har levet under en sten de sidste 100 år, så er Lego-koncernen gået hen og blevet verdens største legetøjskoncern i verden. Og hvis vi lige tager et tilbageblik på, hvordan ser Legos historie ud, så startede det, som vi alle ved, af Ole Kirk Christiansen tilbage i 1932, som var den eneste medarbejder. Nu om dagen har koncernen over 14.700 medarbejdere, og Lego har hovedsædet i Billund. Derudover så er familiens værdi steget til over 100 milliarder kroner. Og for 2015 har de købt sig ind i Merlin Entertainment, som er verdens anden største operatør inden for forlystelsesparker og attraktioner, altså selvfølgelig lige efter Disney. Men Lego er uden tvivl et helt fantastisk firma og har en helt ekstraordinær historie. Men hvad siger tallene? Er tallene lige så fantastiske som firmaet? Det har jeg taget Christian Hede med i studiet for, og Christian Hede, tak fordi du kunne komme i dag. Først og fremmest tak fordi jeg måtte være her, og jeg kan sige med sikkerhed, at tallene de er lige så fantastiske som en virksomhed. Det lyder super. Og så hvis man kan læse med papir, så er omsætningen stadig helt gevaldigt over sidste par år. Og jeg vil bare lige være en eller anden konkret årsag til, at børn ikke er så glade for at kaste med legoklodser igen. Hvis vi tager omsætningen først, så er den jo steget med 91% siden 2011, og alene faktisk med 31% fra 14 til 15. Og nogle af de her årsager, det er den her stigende interesse, som Lego oplever på det asiatiske marked, og især i Kina. Samtidig med, at nogle forældre nu der mener, at Lego er den perfekte måde at få deres barn aktiveret i forhold til fysiske legetøj. Og så har den her Lego-film også været en kæmpe succes for dem. Ja, det er jo altså meget godt. Men hvis nu vi skal prøve at dykke ned til detaljerne her, og se på nøgletallene lidt bag fremad nøgletal, hvad er det så det første, man får øje på? Altså, vi kan starte med de her de mest centrale nøgletal, kan man sige. Vi tager nemlig altså afkastningsgrad og overskudsgrad. Afkastningsgraden er fra 2011 til 2015 stedet med 4,1%, så den nu ligger på 49,7%. Og det er jo meget tilfredsstillende niveau i forhold til markedsrenten og et stort risikotillæg i det her tilfælde. Altså viser det, at Lego har en sund og ikke mindst god forretning, at den har investeret kapital i deres virksomhed. Og dernæst så den her overskudsgrad, som viser virksomhedens indtjening, steget med 12,6%, så den nu ligger på 34,3%. Og det viser jo altså, at Lego tjener gode penge for hver omsat krone i virksomheden, og derfor har overskudsgraden også været positiv påvirkning af afkastningsgraden. Ja, og så vidt som jeg kunne se så, hvis man lige tænker lidt bag det der, så de gennemsnitlige aktiver, de har også en stor indflydelse på afkastningsgraden, er det ikke rigtigt? Og så vidt som man kan se, så siden 2011, så er de steget med 108%. Så hvordan kan det være, at de investerer så voldsomt, og hvad er det, de bruger deres penge på? Jamen, det er også ret usædvanligt, vi ser så voldsom stigning i form af aktiverne. Men det skyldes jo de her, som vi selv siger, mange investeringer, som Lego har lavet, og det skyldes først og fremmest efterspørgselen, altså investeringerne. Så de har været nødt til blandt andet at udvide produktionen, og som vi også kan læse deres årsrapport, så kan vi se udvidet fokus på at lokalisere sig til på de her nye store markeder i Asien og især Kina. Ja, fair nok. Har der så haft nogen effekt på aktiernes omsætningshastighed i forhold til deres aktier? Det har rent faktisk ikke haft nogen specielt stor effekt. Der ser vi et lille fald på 7,5% over den her periode fra 11 til 15, men det ser stadig yderst fornuftigt ud. Okay, fair nok. Hvis vi bevæger os over nogle lidt mere spændende tal her, så kan jeg se her, at vi har egenkapitalforretningen og gearing og gældsrenten her. Vi kan se, at selvom forretningen egenkapital er faldet en smule, så ligger de stadig ret stærkt op omkring de 80%. Hvad betyder det for balancen mellem gæld og egenkapital, og altså gearingen? Ja, det er korrekt, at egenkapitalsforretningen ikke er faldet, men det skyldes jo også i høj grad de her stigende aktiver, som vi lige var inde på. Men som du selv nævner, så ligger den stadig på et meget fint niveau for Lego. Samtidig så er den her faldende gældsrente også forårsaget et andet forhold mellem netop gældsrente og egenkapitalen. Altså forholdsændringen mellem de gennemsnitlige egenkapitaler og de gennemsnitlige gældsforpligtelser er så markant, at gearingen er faldet med 33,4% eller 0,33 G i Legos tilfælde, så den nu ligger på 0,61 G. Altså ligger den her et godt sted under det sted, hvor vægtskålen den tipper, kan man sige. Og sidst så egenkapitalsforretning alle år har været større end afkastningsgrad, hvilket betyder, at de hvert år har ville kunne tjene på at arbejde med gæld. Okay, fair nok. Og hvordan ser vi så Legos udvikling i betalingsevnen samt til at modstå tab på gæld? Ja, altså hvis vi tager udgangspunkt i soliditeten i virksomheden, så er deres evne til at modstå tab fra 2011 til 15 steget med 17,8%, så den nu ligger på 63,7%. Niveauet af soliditetsgrad er meget tilfredsstillende, og det betyder, at Lego kan finansiere 63,7% af sine aktive bebrug er udelukkende bebrug af egenkapital. Samtidig så er Legos betalingsevne, altså likviditeten, faldet med 2,6%,
så det nu ligger på 184%. Faldet har altså ikke ændret, at Legos likviditetsgrad ligger på et stærkt niveau, og det viser, at Legos omsætningsaktiver, de aktiver, som ændres i løbet af kort tid, det kan dække de her kortfastede gældsforpligtelser 1,84 gange. Ja, og hvordan har den stigende omsætning påvirket omkostningerne dermed indtjeningsevnen? Så Lego har siden 2011 forbedret sin indtjeningsevne, og det skyldes, at omsætningen indeks er vokset til 191, samtidig med, at de samlede omkostningsindeks kun er vokset til indeks 180. Så har Legos administrationsomkostninger blandt med et indeks på 203 været en af dem, der har været med til at trække deres omkostninger op, men så har deres eksterne omkostninger været med til at trække de gennemsnitlige omkostninger ned, fordi den lå på et indeks 145. Ja, Christian, tusind tak for din tid her i studiet. Og jeg får nu at vide, at jeg er vores yndige korrespondent ude i marken med fra Legos hovedkontor i Billund. Og jeg vil nu lade ordet gå over til Kevin Nedergaard. Tak for din tid her. Det var dejligt. Jamen tak for det, Hans. Jo, jeg står herude for Legos hovedkvarter i Billund, hvor vi har fået lov til at snakke med CMO for marketing, Julia Goldin. Nu har vi fået en anerkendt analyse og også blik på vores nøgletal. Har du noget? Kan du ikke genkende til det? Jamen, det kan jeg helt sikkert. Altså, det er et super fint indblik, som vi kan give vores mange forbrugere og andre, som kunne være interesseret i det. Lige præcis i 2015 har vi oplevet sådan en meget stigende vækst, og hvad man kan kalde sådan et meget mindblowing resultat. Vores indtægter er steget med hele 25,2% her i Danmark, og i 2015 med de der 38,8 milliarder. Og med vores årsresultat på 28,6 milliarder, og det var endda i 2014, hvor vi lancerede den nye Lego-film. Men hvad skyldes den her enorme succes? Den mest skyldende faktor for vores store succes, det er helt klart vores meget dedikerede medarbejdere, som vi har. De forstår sig virkelig på de forpligtelser, som der hører med, og de lever utroligt op til det, fordi vi kan ansætte nye medarbejdere, som vi mener har flest kompetencer inden for netop det område, de er tildelt. Og vi har over 2015 ansat godt 1.500 flere medarbejdere rundt omkring, hvor det er meget vigtigt for os at have sådan en god og respektabel arbejdsplads, og der skal være plads til forskelle, og hvor man ellers skal føle sig komfortabel og professionel. Når man kigger på jeres marked, så er jeg sat det rigtig bredt. Hvordan er vi fordelt på de forskellige produkter? Jamen altså, jeg kan med glæde annoncere, at vi også har oplevet sådan en meget utrolig vækst, og det er både i USA og i Storbritannien og i Frankrig og Italien og Kina, hvor vi har lavet omsætninger med tocifrede milliardbeløb. Og det skyldes nok primært vores serie med blandt andet Lego Star Wars, og i og med lanceringen af den nye Star Wars-film The Force Awakens er kommet ud, så har vi også oplevet en stor succes der, og i og med så har vi også de serier som Lego Ninjago og Lego Elvis, og det sælger også rigtig godt. Det er nogle imponerende tal, men har I peaked nu? Føler jeg selv, at I kan gøre det bedre? Ja, vi har helt klart en intention om at gøre det bedre. Det er helt sikkert, og vi fortsætter det enormt salg. Det vil helt klart. Det er ikke kun fremad mod 2017 og i 2016 her. Nej, vi har langsigtede forventninger om at opnå et lige så imponerende resultat og forbedre her i de kommende år. Men hvad skal I så gøre for at følge jeres mål? Jamen altså, vores fremtid er, at vi meget gerne vil ind på nogle flere markeder. Vi er allerede på en rigtig stor del af markedet rundt omkring, men vi vil gerne have mere. Det er klart, især i Asien, så har vi haft en stor stigning her over de sidste år, og det er vi jo utrolig glade for, fordi det vil vi jo også udnytte på den bedst mulige måde. Vi siger rigtig mange tak for din tid, Julia. Ja, jamen selv tak.